mange punkter kan rigtig godt relatere til Louise, fordi hun jo er teenager og ung, ligesom jeg er. Og ligesom alle andre unge, så har hun lyst til at blive voksen og prøve nye ting og sådan noget. Det forstår jeg jo godt, fordi det har jeg selv haft lyst til, og har lyst til stadig. Så der forstår jeg hende ret godt, og der kan jeg ligesom godt relatere til det. Jeg forstår hende også godt, når det gælder om alt det her, hun oplever med hendes mor og mormor og sådan noget. Men det synes jeg er lidt sværere, fordi det har jeg ikke selv prøvet. Men jeg forstår hende godt, og hvis at jeg havde sådan et forhold til min mor, så tror jeg egentlig også, at jeg ville gøre, hvad jeg ligesom kunne for sådan at hjælpe hende. Jeg ved ikke, hvad det fedeste var. Altså, jeg synes egentlig bare det at lave filmen og sådan få lov til at spille en hovedrolle og at være på et filmsæt og ja, opleve alle de her ting, som jeg ligesom får lov til at opleve gennem Louise, som jeg ikke ville opleve normalt. Det synes jeg bare var rigtig fedt. Hele oplevelsen, bare det at være med, synes jeg egentlig bare var det fedeste. Det var alt sammen det fedeste.